Godmorgen. Så er vi ved at være klar til skolemesterskaberne her den 9. september for 10. gang. Det er jubilæum i år. Og nu tager jeg lige en hurtig tur rundt her for at se alle børn, der er ved at vælte ind. Og med en utrolig forventningsglæde, kan man mærke. Så kig med her. Om ikke andet, så ved det dernede, vi skal være. Og så skal vi lige se, om Helle hun er klar med maden. Helle! Helle, jeg skal lige høre, er vi helt klar med maden her til morgen? Er maden helt klar? Er den det? Det bliver den. Ja. Vi er klar, og alle damer er klar. Ja, og det er dejligt. Og du har masser af hjælpere. Jeg har 80. Ja, det er godt. Vi håber på en rigtig dejlig dag. Yes. Ja. Ja, lige... Jeg tror, vi skal have noget OL noget. Hanne, jeg tror snart, vi skal have noget sang.